Men vi starter et helt andet sted med en historie om en dokumentarfilm, som har sat sindene i kog, og det er allerede før den bliver vist. Velkommen til dagens Kulturnyt. Din vært er Claus Vitus. Filmmagasinet Ekko har sendt den omdiskuterede film Defamation, som betyder æreskrænkelse, ud på DVD sammen med det blad, som er kommet på gaden i dag. Filmen stiller spørgsmålet, om antisemitisme er en reel trussel i dag, eller om det snarere er et skræmmeværktøj for israelske høge, som ønsker at holde liv i den offerrolle. Diskussionen om filmen handler om, at DR2 har rettighederne til at sende den, men de har endnu ikke sendt den. Og det ser Ekko som et udtryk for censur, og jeg skulle nu have Ekkos chefredaktør Claus Christensen med på telefon. Ja, det har du. Hvorfor ser du det som et udtryk for censur? Jamen altså, for os er det her et spørgsmål om ytringsfrihed. Her er en film, som er lavet af en anerkendt israelsk instruktør, og den stiller spørgsmål om antisemitisme er en reel trussel i dag. Og det er en film, som er blevet vist på 34 festivaler over hele verden. Den er købt af 11 tv-stationer. Den er blevet vist i sidste uge 2 gange af svensk TV1. Den er blevet vist på Channel 4 i England, og den er også blevet vist i Israel sågar. Forstår vi altså ikke, hvorfor at DR2 har så store problemer med det, haft det i 2 år. Og jeg tror ikke, at den her film nogensinde ville være blevet vist, hvis ikke vi havde taget den her sag op. Men hvorfor tror du, at den er blevet censureret? Altså, der er jo andre film, som heller ikke bliver vist på DR2 eller DR1 eller nogen som helst steder i Danmark. Jamen, jeg tror, at den er blevet censureret, fordi den, som har truffet den her beslutning, er Arne Notkin. Han er DR2-leder, han så den dengang, og han vendte tommelfingeren ned til filmen. Og der er det jo selvfølgelig nærliggende at se på, hvilke motiver, der kan ligge bag. Og Arne Notkin er tidligere formand for Dansk Zionistforbund. Han er medlem af det mosaiske trossamfund, og det her er en film, som er kritisk over for Israel. Og når man ser på DR2's programpolitik, så hvis man undersøger det, så er der blevet vist 45 timers dokumentarudsendelser gennem de sidste 2 år, som har fokus på Israel og jødisk historie. Og så står vi her så med 1,5 time, som er en lille smule kritisk over for Israel. Og dem kan, det har man så problemer med at vise, og hvis man endelig vil vise det nu, så skal der være et advarselsskilt, og så skal den indgå i en særlig sammenhæng, hvor vi også skal høre det modsatte synspunkt. Det synes jeg, der er meget mærkeligt. Nu vil jeg så i virkeligheden godt spørge DR2-redaktør Mette Hoffmann, som altså er underordnet Arne Notkin, som du der omtaler. Men hun har stillet som en lille garanti, at hun i hvert fald ikke vil snakke med dig, Claus Christensen. Og derfor, så hvis lytterne undrer sig, så vil du ikke få lov til at respondere på det her interview. Så derfor vil jeg i virkeligheden lukke ned for dig, men du kan godt høre med. Og så snakke med Mette Hoffmann for at høre, hvorfor at DR har været så lang tid om at skulle sende den her film. Mette Hoffmann, velkommen. Tak skal du have. Hvorfor? Jamen, der er ikke noget odiøst eller mærkeligt i den behandling, jeg har haft, og det forløb, jeg har haft med Defamation. Vi har en del film, hvor vi prøver at se, hvordan kan vi egentlig bedst over for vores seere vise den film i en sammenhæng, som er retvisende. Og det er sådan set det. Det er ikke noget usædvanligt. Vi har andre film, der har ligget 2 og 3 år, som er dokumentarfilm. Det er ikke nyhedsbåret film. Det er ikke noget, der er aktuelt. Og i det her tilfælde har vi forsøgt at finde en sammenhæng, hvor I den kunne indgå, så den gav et mere retvisende billede. Men I vil også gerne ind og ændre på filmen, altså have noget, som er tilføjet det, som I oprindeligt fik tilbudt? Nej, altså det der er med den her film er, og det er også noget, vi... Altså, hvis jeg lige skulle forklare, hvad mit job er, det er, at der er uendelig mange historier ude i verden, og det jeg egentlig skal gøre, det er at sikre, at vi giver et retvisende billede, at vi har diversitet og mangfoldighed. Den her film er en personlig dokumentar, som sætter en præmis op. Det er et præmis, som han sætter op netop, at han vil tage ud i verden fra Israel og se på antisemitisme i hele verden. Det gør han ikke, og de præmisser, man stiller op i starten af en film, skal gerne svares. De spørgsmål, man stiller, skal svares. Viser I så den her film, hvis der er et problem med den? Må jeg godt lige blive færdig med det? Fordi det, der er her, det er, at han ikke nævner, at han ikke tager til de arabiske lande. Han tager heller ikke til Europa, hvor vi jo ved, at en ung mand i Paris blev tortureret til døde. Vi ved også, at der er en tenniskamp, der ikke blev fuldført i Malmø på grund af antisemitiske trusler. Og vi ved også, at der er empirisk, der er masser af materiale, der viser, at de lande, hvor der er flest overgreb, om du vil, er Europa og de arabiske lande. Han vælger at se det igennem en
en organisation i New York, hvor han i et punktnedslag spørger, om der er nogen overgreb i dag. Det er der så ikke, og så konkluderer han ved at initiere, at der er ikke antisemitisme i verden. Undskyld. Det er jo det er misvisende. Og det indrømmer han jo så også selv. Men nu, Mette Hoffmann, har du fået lov til at forklare det hele. Du har ikke forklaret mig, hvorfor sender I den så? Hvis I synes, der er sådan nogle voldsomme problemer i den, som gør, at I skal ind og fortælle, at han ikke har været der, og han heller ikke har været der. Danmarks Radio har jo sendt mange dokumentarfilm, som man kan sige, havde et personligt udgangspunkt, hvor vi ikke har fortalt om, hvor de ikke har været henne. Altså, det er faktisk ikke rigtigt. Hvis du tager Burma V-Day, der satte vi et skilt op foran, at der var rekonstruktioner. Hvis du tager 69 ungerne indenfra, så lavede jeg en helt ny start med instruktørens hjælp, at han faktisk var en del af ungerne indenfra, og det var en subjektiv historie. I det her tilfælde, der vil vi enten sætte et skilt eller et speak-up foran, der siger, at han har fravalgt Europa og de arabiske lande, og det er en subjektiv instruktørs point of view omkring antisemitisme og hvad det betyder for den jødiske befolkning. Defamation kan altså både ses på DR2 på et tidspunkt til april, og samtidig også købes med filmmagasinet Ekko.